aggressiv hund, aggressiv adfærd. Tit så forbinder vi det jo med kamp og strid og vold og hunde, der slås. Det er ikke altid tilfældet. Det er jo bare det billede, vi ser derude, og det er det, vi husker. Det har så mange nuancer, det her med aggressiv hund. Lad os lige blive enige om en ting, at når vi ser det her strid og vold og kamp og det her billede oppe i hovedet, så er det selvfølgelig forfærdeligt. Ja, det er det. Men det har så mange aspekter om, hvorfor er det der? Hvordan håndterer vi det? Hvordan håndterer hundene det? Og hvordan løser vi egentlig udfordringen på det her? Fordi det er jo det, der er det væsentlige. Lad mig sige det på den måde, at der er nogle forskere, der rent faktisk er kommet frem til, at den her aggressive adfærd har noget med venskaber og noget med kærlighed at gøre, altså til hinanden. Venskaber og kærlighed til hinanden med hensyn til dyrene imellem, altså hundene iblandt. Og det vil jeg godt forklare lidt om. Jeg vil også godt forklare lidt om, hvordan at vi egentlig løser det. Det, der ligger i det, det er jo, at helt tilbage i tiden, der var det jo sådan, at når en flok levede og møder en anden flok, så møder de altså en anden hund, en anden ulv i det her tilfælde. En flok møder en anden flok. Og der kommer aggressiviteten frem. Wow, vores territorium, deres bytte, vores bytte. Hvordan skal vi lige forholde os til det her? Altså, hvordan skal vi forholde os til den anden gruppe omkring det her? Skal vi jage dem væk? Skal vi flygte? Skal vi tage kampen? Hvad skal vi gøre? Men de har jo rent faktisk også fundet ud af, at ved at være flere sammen, så i stedet for at slå hinanden ihjel og alt det her, så kunne man blive en stor gruppe, og så har man langt større mulighed for at nedlægge større bytte. Så det er jo der, hvor det er, at de egentlig dæmper deres egen adfærd, altså dæmper deres egen aggressivitet for egentlig at myrde og slå de andre ihjel. Igennem selektionen, som hvor mennesket har været inde over, der har vi jo egentlig belønnet på avlen, den her dæmpende adfærd, der findes jo egentlig, jeg kalder dem tre kategorier, A, B og C hunden, ikke? Altså om de ligger i toppen, i midten eller i bunden. Og der er det jo selvfølgelig dem i toppen, som der ikke skal avles på, fordi så bliver du bare ved med at have det. Når du avler på dem i midten, og du avler på dem i bunden, så får du mindre af det, og det vil sige, det er nemmere at håndtere. Men aggressivitet er altså en drift, og det kan kun fremstå, når de møder et andet individ. Sådan er det. Det er den eneste årsag. Og det er også det, som du ser af dit billede, at min hund, den står der, wow, møder en anden hund. Det er også en anden flok. Altså fordi, at det er en hund, den ikke kender. Det er et andet menneske. Så hvis den ikke har lært, hvordan den skal navigere i det her, jamen, så kan der komme den her aggressive adfærd. Det kan altså først komme, når de begynder at blive halvvoksne. Det kommer ikke, når de er små. Det er noget, de får tillært sig. Fordi, eller noget, der ligger dybt inde i dem, fordi vi ikke har tillært dem noget andet. Og det er jo det, vi skal huske. Vi skal lave et alternativ til, hvis ikke du skal være nervøs, fordi aggressivitet har også noget med uvidenhed at gøre, og se, jamen, hvordan skal jeg lige møde det andet menneske, den anden hund, den anden gruppe hunde, på den fede måde. Og det er jo vores pligt at lære dem det. Så derfor, at inde i vores VIP Academy, der kan du se, hvordan skal vi møde andre hunde, hvordan gør vi det på den sjove måde, så man kan lege sammen, så man kan finde nogle gode venskaber og gode kammeratskaber. Der er også stor forskel på, om man har en hund, to hunde, altså en eller to hunde, eller man har tre eller flere. Tre eller flere, det er en ting, og en og to, det er en anden ting. Fordi en og to, de finder hurtigt ud af det sammen, eller alene. Når man har tre eller flere, så vil der opstå venskaber og grupperinger i de her hunde, som man nu engang har. Og de grupperinger, der kan godt være en 2-3 grupperinger i, lad os sige, du har mange hunde, 8-10-12 stykker, så vil den her gruppering være der. Og det vil sige, at de dæmper hinanden, de accepterer hinanden, at de alle sammen de er der. Det er fint. Ikke nødvendigvis, at de gider at spise sammen. Det er jo alt efter, hvad du har fået trænet hunden til, og hvad du ikke har fået trænet hunden til. Vi får kun det, som vi træner. Og min påstand, det er, at hvis vi træner helt fra starten af, fra valpen den er 8 uger, så kommer aggressiviteten ikke. Det vil sige, jo, det gør den. Den vil altid være der. Den vil ikke forsvinde. Men vi vil kontrollere den og styre den og fortælle hunden, jamen prøv her, i den her situation ønsker du at gøre sådan her i stedet for. Så det er klart, at gør du det rigtigt fra starten af, så er det selvfølgelig væsentligt nemmere, og du får meget færre udfordringer, end hvis du skal til at rette op på det. Det siger sig selv. Det er klart, det tager længere tid, for så har hunden også den erfaring med, det er ikke sikkert, jeg kan stole på den der.
Og det er altså et spørgsmål om træning, hvordan at vi egentlig gør det. Så det her med at møde andre hunde, det her med at være sammen med andre hunde, hvordan skal vi hilse på dem? Skal vi overhovedet hilse på dem? Mine hunde får jo ikke lov at hilse på aggressive hunde. Hvorfor skulle de gøre det? Altså en hund, der står og siger, mine hunde får faktisk ikke engang lov at hilse på en hund, der er uhøflig. Og når jeg siger uhøflig, så er det fordi, at hvis jeg kommer gående med en af mine hunde i snor, og en anden kommer gående med sin hund i snor, og jeg kan godt se på den anden hund, og den hopper, danser og springer, den er ikke aggressiv, den er bare, kom nu, jeg vil gerne over og lege med den der hund, og den trækker måske i snoren, og jeg beder min egen hund om, sæt og lige blive, så er det en mulighed, at min hund kan lege med den der, men kun hvis den kan finde roen, kun hvis at ejeren har lært hunden, sæt dig ned, lige slap af, kig op på din mor og far, er det muligt at lege med den anden mands hund, eller ej, så er der en mulighed. Det er ikke, at de skal, men det, så er muligheden i hvert fald til stede. Og på den måde siger jeg også, at den her aggressivitet, den opstår også, når det er, at vi hiver i snoren, og aggressivitet støtter vi, når vores hund den hiver og trækker i snoren og siger, jeg vil gerne hen til den anden. Og lige så snart den kommer forbi teenagealderen, og den ikke har lært at gøre det ordentligt, så er det, at du oplever, at du har en aggressiv hund. Og det er, fordi du trækker selvfølgelig den anden ende, fordi du godt kan se, okay, det er ikke særlig fed adfærd, min hund laver. Jeg hiver den lige tilbage. Men der støtter du rent faktisk hunden i det, den gør. Den siger, hvad er der lige med dig derovre? Og du står også bare og prøver at dulme hunden og siger, nej, lad nu være og hold nu op, skat, og den anden hund gør ikke noget. Og det, din hund hører, det er, godt skat, jeg er lige bagved dig, bare giv den gas. Jeg skal nok støtte dig. Jeg kommer også med en kølle, og så kan vi give den anden en oven i hovedet. Det er det, den hører. Og det er tilbage til det her med, hvordan skal vi egentlig få trænet vores hund? Nogle gange skal vi altså gøre det med silence, tige stille, ignorere, fordi de er visuelle, så de kan se, hvad der vi skal gøre. Men aggressiv hund er mit postulat, at det er noget, som der ligger i hunden, selvfølgelig i hundens DNA, men vi kan kontrollere det 800%, og vi kan komme det til livs, hvis vi alle sammen laver en høflig hund. Så kan det lade sig gøre. Og du kan se, hvordan du starter inde på vores VIP Academy, om du så har en valg fra starten af, eller at du har fået udfordringen, og så se, hvordan jeg har trænet andre hunde, der har udfordringen også, i forfra og inde i hjernen, der arbejder jeg simpelthen med de her hunde, at du må også tilbage til, du er 8 uger gammel, og så kører vi derfra. Så det er aggressiv adfærd er en sjov størrelse. Det er ikke noget, vi skal frygte overhovedet. Det er noget, vi bare skal arbejde med. Så gå ind og se på vores VIP, der kan du se det derinde, hvordan jeg gør det.